tilbage igen. Yes, ja. Det er en alt for lille sofa. Ja, det er så hyggeligt. Ja, det er dejligt. Velkommen til Mytedysten. I dag er det Under Bæltestedet. Part 2. Det kan, på grund af mobilstråling, være skadeligt for sædkvaliteten at have mobilen i lommen. Sandt eller falsk? Det tror jeg er sandt. Jeg tror godt, der kunne være noget om snakken. Jeg forstår ikke. Det er vist noget med noget, ligesom mikrobølger, så skader det. Ja, det kan godt være. Altså, jeg ved, at det er skadeligt i hvert fald at have computeren stående. Men det er varme. Det er varme. Ja, det er varme, ja. Ja, mobiler bliver også varme i lommen. Ja, men det er måske ikke så varme. Jeg tror i hvert fald... Det er rigtigt. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, det er falsk, faktisk. Okay. Det må jeg så være. Lad os da prøve at stemme om. Ja, lad os prøve. Jeg tror, det er sandt. Det gør jeg også. Jeg tror, det er falsk. Myten om, at mobilstråling griller ens sædceller, er falsk. Det er på ingen måde bevist, at mobilstråling på nogen måde har en effekt på ens testikler, så du behøver altså ikke opbevare din mobiltelefon i en kasse af bly. Du kan bare komme den i lommen. Præcis det samme gælder computeren i skødet, men man ved dog, at varmen fra computeren kan nedsætte ens sædkvalitet i en periode. Det samme kan varme bade, som også nedsætter sædkvaliteten i en ikke angivet periode. Men der er altså ingen beviser for, at varmen skulle nedsætte sædkvaliteten på sigt. Okay. Så er jeg jo ret, jo. Nå, ja. Så er der et point til dig. Så får du et point. Vi får ikke noget. Nej. Desværre. I hinterunden. Det er altså hinterunde, vi skal have med. Skal en af jer få de to andre til at gætte et ord eller en sætning inden for dagens tema? I har 20 sekunder til at tegne en ting, der afsløres om lidt. Hvis det lykkes at få de to andre til at gætte rigtigt, er der 2 point på højkant til deltagere på gulvet. De to andre kan få 1 point for at gætte rigtigt. I skal nu slå om at blive dystens hinter. Badadum. Er det sten, saks, papir? Ja. Yes. Sten, saks, papir. Så er det dig. Nå, er I klar til at få tegnet noget her? Yeah. Så klar. Fedt mand. Lad os gå i gang. Starter herop, så kører vi lige ned her. Så kører vi sådan der, og så skal der være sådan nogle der takker der. Jeg mangler lidt noget farve her, sådan der. Så det, der er faktisk ikke så meget mere. Måske lige... Ej, det er svært. Ej, jeg synes den var meget god. Er I kommet tættere på? Jeg er blank. Jeg er fuldstændig blank, jo. Okay. Helt klart. Bertram har styr på det selv. Ej. Ligger lige til højre venner. Ej. Er det mig, der er helt væk, eller hvad? Ja, okay. Det er det. Giv mig lige 10 sekunder. Det er fantastisk tegnet. Jeg skal lige have 10 sekunder. Okay, jeg tror måske, jeg ved det, men jeg ved overhovedet ikke. Okay, nu skriver det bare. Kom med jeres bud. Eggplant emoji. Eggplant? Hvad fanden er det? Det er den maskine. Altså, jeg har skrevet, jeg har skrevet penis. Okay. Hvad er det for nogle peniser, du ser på? Fordi at man plejer at sætte den der eggplant emoji i stedet for en penis. Ja, jeg skriver emoji øverst. Ja. Så må det være en emoji, jo. Ja. Det er emojien, det handler om. Jamen, så er det det. Okay, så har Bertram bare... fået et point, du har så ikke fået noget. Så er der mig, der bare tænkte alt for abstrakt. Jeg tænkte bare, at det må ligesom betyde et eller andet. Jamen, så er der et point til Bertram. Så er der to. Og... Så er der to point. Jeg får også et. Ja, 2-1. Så er det bare, der har noget. Jeg har bare ikke nogen. Okay. Skal vi gøre Bertram sådan der. Man kan få gonoré i året. Sandt eller falsk? Der skal jeg lige have videre gonoré her. Det er en kønssygdom. Nå, okay. Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Der vil jeg så sige, at det kan man godt. For jeg har en, mine forældre har en ven, der forsker i klamydia i året. Nå. Så tænker jeg, at jeg kunne også godt få gonoré i året. Okay, men hvor er pointen så ikke med sexsygdomme? Nej, det betyder bare, at de overføres seksuelt. Ja, de kan også sikkert overføres på andre måder. Nå, okay. Altså, hvordan ellers få klamydia i året? Altså, hvis man kan få klamydia i året, så kan det godt være, man kan få gonoré i året. Jeg har bare aldrig hørt om det før. Nej, det er også mærkeligt. Det er ingen sexsygdom som sådan. Okay, skal vi igen? Ja, jeg tror altså ikke på, at man kan få gonoré i året. Jeg tror 100% på det. Det er faktisk sandt, at man kan få gonoré i året, og det er ikke særlig ønskeligt.
Den bakterie, der forårsager gonorré, kan altså angribe øjenæblet ret voldsomt, og det kan i yderste tilfælde betyde, at øjenæblet går i forrådnelse, og synet kan være virkelig svært at redde på det øje. Det er meget sjældent, at nogen får det i øjet heldigvis, og det smitter oftest under bæltestedet. Faktisk så er der sket en eksplosiv stigning i antallet af gonorré-tilfælde de sidste 10 år, fra under 500 tilfælde om året til 3.500 tilfælde årligt. Gonorré smitter ved direkte slimhindekontakter. Det kan for eksempel være i forbindelse med samleje, om det er analt, oralt eller genitalt. Men det kan altså også smitte ved slimhinderne omkring øjnene. Det kan ske ved, at øjet kommer i kontakt med det gullige sekret, der opstår ved infektionen. Så hvis du har gonorré, så vil vi helt sikkert anbefale dig, at du holder dig fra sex, til du er kureret. Og så husk at bruge et kondom altid. Jamen, så okay. Okay, interessant. Så har jeg i hvert fald 3 penge. Så er det 3. Er der flere runder? Har vi mulighed? Ja, flere runder, ja. Er der? Okay. Ja. Men jeg ligger langt foran. Der arbejdes på 3 typer af mandlig prævention. 2 af de nævnte er sande, men hvilken en er falsk? En gel prop, der sprøjtes ind i sædlederen bag på pungen og virker og i op til 2 år. Hormon gel, der smøres på kroppen hver dag. Hormonsprøjte, der bruges mindst en halv time inden samleje. Det virker overdrevet at have en gelé, en gel, du skal smøre på kroppen hver dag. Det er også lidt der, jeg ja. Tænker. Men, altså, er det så kun på skridtet og kønsorganerne, altså, eller er det på hele kroppen? Fordi, på den anden side, piger tager også p-piller hver dag, ikke? Jamen, det er jo bare at slumme pille. Det skal jamen, her skal du smøre dig ind, altså... Er det er jo ikke, fordi det er hele kroppen. Det, det, det står der. Der smøres på kroppen. Det er jo ikke sikkert, det er på hele kroppen, nej, jo. Men, så, altså, men det er måske også et forspil lige smøre sig gang, hvis der nu er glitter i. Lidt shine der. Har de noget smag og noget lugt der? Det virker bare, så det er usandsynligt. Altså, vi smører sig ind i noget hver dag. Altså, jeg sprøjte sig selv en halv time inden samleje. Jamen, en hormon sprøjte, det er jo, altså, så skal du stikke dig selv. Ja, det jamen, altså, jamen, så. Jamen, det tror jeg, jeg har hørt om. Og så er der en gelprop. Altså, den gel-prop. Tror jeg er rigtig, til gengæld. Fordi den ligger en gang, og så er den der ligesom i 2 år. Så det sådan tror jeg ligesom faktisk en, er rigtig. Spiral eller sådan noget. Yeah. Ja. Vi laver det tal, vi tror er falsk. Yes. Ja. Og så tæller vi ned 3, 2, 1, og så laver vi tallet, okay? 3, 2, 1. Er det 3, det så? Ja, jeg har 3. Okay, spændende. Der arbejdes på 3 mandlige præventionsmidler, men hormonsprøjten er ikke en af dem. Det første sande middel, der arbejdes på, er hormongelen, som indeholder de mandlige kønshormoner, testosteron og gestagen. De går ind i mandens hormonelle reguleringssystem og bremser udskillelsen af de hormoner, der gør, at manden producerer sædceller. Det næste præparat, der arbejdes på, er en gelprop, som sprøjtes ind bag pungen og dermed blokerer sædcellernes vej ud. Det sidste præventionsmiddel, der arbejdes på, som vi ikke har snakket om endnu, er den mandlige p-pille. Og den virker faktisk på samme måde som hormongelen, fordi den indeholder også de 2 kønshormoner, gestagen og testosteron. Hvad sker der? Ej, hvor fedt. Du smager sig ind i den hver dag. Det, ja, det, er simpelthen... det er måske den der forspilsting. Jeg var ikke glad for at have ret. Jamen, det er fint nok. Jeg har stadig 3 på. Og du har 2... 3, 2, 1. Ja, desværre. Så er vi færdige, fordi så du har vundet. Ja, det har jeg. Sæden. Kommer der præmie af det hele? Næh. Ej. Du havde timet den der. Vi fik en kop. Ja, vi, altså hvad fanden er det for noget? Vi skulle ikke have lade ham vinde jo. Vi skulle selv have taget den. Tillykke. Tak. Ja, og det var dejligt at være med. Det var mytedysten under bæltestedet. Part 2. Part 2. Vi ses næste gang. Yes. Hej.